som I så fra. Min ven Tobias tur, og måske kan det være, at vi ikke får det kunne sammen, men så laver I en tur i dag. Hej, så velkommen. I dag der sidder vi her på Rangskov Skole. Tobias bag kameraet, som I lige så. Og ja, lad os komme i gang med den historie, hvilket Tobias han fortalte også en historie. Nå, men jeg er bare sådan, jeg er træt, derfor kan jeg ikke finde på noget lige nu. Jeg er lige kommet hjem fra Argentina. Men, jo, måske kan komme noget. Jeg går i skole i Argentina, og det er ikke engang nok. Og i den skole, der lærer man at lave alle mulige badutspring. Hvilket sådan var rimelig kedeligt, for jeg kan dem alle sammen i forvejen. Sådan værmølle, flik, flak. Og hvad der nu ellers er, salto, triple salto, flitdobbel salto. Så svømmer man også meget. Man svømmer helt fra 0. klasse. Og så er man idræt fra 5. opad. Men nu er jeg så ikke gået i skole i Argentina så mange år. Eller jo, bare 3 år. Og ja, så løb jeg også i skoven. Og der var sådan en sjov store edderkopper. Det er måske så store. Og vi så også sæler, og hvad der nu også lever der. Panda er alt muligt. Vi så også meget skrald. Det må man sige. Vi var også ude i ørken. Ørken, den var virkelig fed. Det var verdens største ørken. Og hvad er det, du står og laver? Så fløj jeg også til Colombia, og der skal jeg love, for der gik jeg i skole et halvt år, og det var edderperk med hårdt. Og der i Colombia, der skulle man bare sidde sådan her hele dagen og skrive en bog. Den samme sætning igen og igen på colombisk. Ja, nu er du snart færdig. Nej, jeg har sgu lavet herinde. Okay, det var lige ham, der tog i stedet. Nå, men og så lidt efter, så tog vi til et andet sted i Colombia, jeg ved ikke helt, hvad det hedder. Der fandt vi det første æble på turen. Simpelthen et grønt æble. Og der stod en hund rundt om og vogtede det, for det var det eneste i hele Colombia. Ja, det var det nok, siden der stod sådan en kæmpe hund med 3 hoveder. Og bevogtede den. Ja, det var så den tur. Hej hej. Hej.